Hvordan fanden er det kommet ind på? Booty. Jeg lavede den der med oliefarver. Okay. Jeg har begyndt at prøve noget, altså... Jeg har købt nogle billige... Jeg har købt nogle vandfarver. Ja. Men det er billigt ikke. Nej, det er noget ordentligt. Det er ekstremt hurtigt til at få det tørret af. Men altså, det tør jeg bare sådan der. Jeg prøvede faktisk at købe den først med noget på vandbaseret, det der Vallejo. Ja. Nogle gul og hvid og lys og grøn. Nogle pletter henad. Og så med en pind trække den ned. Ja. Og det skal være, du er nødt til at skulle tynde det i vand for at trække det ned. For ellers så bliver der ringe i det tørre allerede nærmest, når du sætter prikken, så er der en ring rundt om. Ja, og med en pind med opdybet i vand, så kan du godt gule den lidt og få den en lille smule faded. Jamen, altså jeg prøver at filme den nu her med. Der er mange kopper tilbage i Tyskland. Ja, det er det ikke. Det er sådan noget, jeg ikke rigtig ved noget om. Jeg er soldat, så jeg ved sådan noget. Så det er det med erhvervsskade. Ja, det kan være med styrelsen alle i dag. Ja, han har ikke blevet højt i dag. Så du kan ikke overtale hende til at sælge den der gravko der? Nej, det vil hun ikke. Altså, jeg har set den på eBay, altså. Ja. Hvad er det for en grav? Nej, det var sådan en gravmaskine, der stod på en fladvogn. Det var helt sæt, du fik alle vogne. Ja. Nå, alle vogne? Ja, det tror jeg. Der var 3 vogne. Så er det jo lige før, du skulle have købt det. Så kunne du have solgt vognene for det samme, som trykket. Ja, men hvem fanden skal jeg sælge det til? Mute den, eller et eller andet. Ja, det er mere, at vi mener på en maskine. Hvad? Der at lave det her. Det er skidehammerende besværligt. Men nu er der også utrolig dårlig lys. Ja, det er ikke... Så kigge på det derhjemme, det jeg havde filmet, det så fandme flot ud. Ja, glimrende. Men man skal selv styre fokusen, for at det kan holde ordentligt. Okay. Og tingene er sådan, så fokuserer du på nogle andre ting, det er det, regner med, ikke? Fint. Autofokus skal slå fra. Fylder for lidt i forhold til baggrunden, ikke? Og tager en baggrund i stedet for. Nu kan du manuelt fokus. Jeg vil også have en... Blot den skal. Det skal vi jo sikkert have. Men du tager det første omgang lige at teste, hvordan kører det. Jamen Lars, det så så godt ud, fordi den kom kørende så. Jeg trækker lige bremsen nu.